alle sammen, det er Dumbert igen. Det ser ud til, at jeg er faret lidt vild. Jeg skal hen til min skrotplads. Jeg har aldrig været igennem denne skov før. Det føles lidt mærkeligt. Jeg skal hjem for at sortere skrotmetal. Der er en forhindring foran. Dette er et advarselsskilt om, at området foran er afspærret. Det er forbudt at krydse forbi afspærringslinjen. Jeg har akut brug for mit skrotmetal. Og hvad kan der overhovedet ske, hvis jeg går længere? Vil monstre angribe mig? Det er morsomt. Dumbert går efter skrotmetal. Dumbert krydsede linjen, og der skete ingenting. Det er så hårdt at gå over bakkerne. Jeg håber, jeg ikke er faret vild igen. Se, jeg ser en usædvanlig pickup truck, og også en soldat i uniform med et våben. Vi skal være mere stille. Han vogter dette køretøj, eller den last, der er delt med et klæde. Alle tropper. Haster. Kom foran os. Han tager en radio frem. Vi har brug for forstærkning. Vi har brug for forstærkning. Kald kopi. Han tager sit våben og går. Jeg håber, han ikke ser os. Vi skal være meget forsigtige. Jeg spekulerer på, hvor han løb hen, og hvad der foregår her. Jeg synes, det er værd at gå hen og tjekke, hvilken slags køretøj det er, og hvorfor det er her. Det her er en militær pickup. Normalt er det militærpersonale, der kører i sådan en. Jeg spekulerer på, om der foregår en eller anden form for specialoperation her. Jeg ville ønske, der var sådan nogen på min skrotplads. Men faktisk er det her meget spændende. Den soldat kunne have skudt mig med et haglgevær, men nu er han gået ind i skoven for at hjælpe andre. Under dette dæksel er der noget metallisk med ledninger, og jeg forestillede mig allerede, at der kunne have været et bur med et monster. Stort og meget, meget skræmmende. Fordi det er noget meget, meget stort. Jeg tror, vi snart finder ud af, hvad der er der. Men først, lad os gå ind i kabinen stille og roligt, så vi ikke provokerer det, der er under det klæde. Lad os se, hvad der er der. Wow! Det er en kuffert. Jeg spekulerer på, hvad der er inde i. Det er symbolet på SCP Foundation. Det er meget mærkeligt og interessant. Kan det være, at specialagenter fra denne organisation håndterer anomalier i nærheden af min skrotplads? Det ser ud til, at jeg har fundet noget endnu mere interessant. Se, det her er en monsterkranie. Den ser virkelig uhyggelig ud. Måske har dette monster boet i denne skov. Lad os se, hvad der ellers er i SCP-kufferten. Se, det her er endnu et kendetegn fra SCP Foundation. De beskæftiger sig med indeslutning og eliminering af anomalier, monstre og andre væsener. Det er meget alvorligt. Jeg lægger det her væk og tager den anden ting, der er tilbage. Der er noget, der ligner en mappe med dokumenter. Lad os se, hvad der er inde i. Dette er klassificeret materiale. Med dem vil de kunne finde ud af, hvad der sker her. Åbn det langsomt og forsigtigt. Wow, hvor uhyggeligt. Sikke en uhyggelig mand med maske. Er det en pestlæge? Se på hans dragt. Her er beskrivelser og observationer af denne skabning. Jeg ville ikke have lyst til at se denne læge med sådan en næse i virkeligheden. CP-73 ser meget uhyggelig ud. Der står her, at man skal kigge på denne skabning hele tiden, når man møder den. Det er godt, at robotter ikke blinker og kan kigge så længe de vil. Mennesker er mindre heldige. Se, her er et billede af en kamp mellem specialagenter og dette monster. Måske kom de her på grund af det. Wow. Jeg håber, de kan fange det så hurtigt som muligt. Der er et andet dokument her. Hvad? Nej, vent. Nej, hvordan er det muligt? Hvad betyder det her? SCP Foundation betragter mig som en anomali. Og jager også mig. De har billeder af mig på min skrotplads. De tror, at jeg udgør en trussel mod deres organisation. Hvordan er det muligt? Dumbert kan ikke huske nogensinde at have været vred på nogen.
Jeg er nødt til at lære mere om mig selv og bevise, at jeg ikke er ond. Lad os gå. Lad os gå. Jeg vil gå ud og finde SCP-agenter og hjælpe dem. Så vil de forstå, at Dumbot er en god robot. Wow, hvad var det? Dette er en slags udgravede huller, og der er så mange af dem på denne mark. Hvad nu, hvis der er underjordiske monstre derinde? Dette sted er meget uhyggeligt. Se flere huller. Du skal være meget forsigtig, så du ikke træder ned i et. Et monster kunne springe op af dette hul og trække dig med under jorden. Dumbot kan ikke gå under jorden. Dette er et militært skjold. Det er sikkert blevet glemt her. Det er lavet af meget, meget stærkt metal. Stærkere end Dumbot selv. Sådan et skjold bæres for at beskytte mod slag fra andre mennesker eller monstre. Men der er et hul i dette skjold. Tilsyneladende har nogen eller noget slået meget hårdt på det, og det kunne ikke holde til det. Ikke desto mindre, Dumbot leder efter SCP-specialagenter. Denne vej. Vi skal den her vej. Det er en hånd, men ikke en menneskehånd. Den er uhyggelig og deformeret. Jeg tager et nærmere kig. Vær forsigtig. Vær forsigtig. Det er helt slimet og meget glat. Så tabte Dumbot den. Undskyld. Det ser ud til, at der også er et hul i den. Muligvis har en kugle fra specialagenter ramt hånden. Sandsynligvis. Denne hånd lavede det store hul i skjoldet. Dette var hånden på et meget stort og skræmmende monster. Der var en kamp mellem monster og soldater i denne skov, og det er derfor, de havde brug for forstærkninger. Fortsætter med at lede efter spor. Se, Dumbot har fundet en militærkasse. Jeg spekulerer på, hvad der er inde i. Lad os åbne den. Wow, utroligt. Dette er udstyret og ammunitionen. De bruges til at bekæmpe monstre. Men de blev efterladt her. Lad os undersøge det nærmere. Denne bazooka kan bruges til at skyde monstre. Raketten affyres sandsynligvis herfra. Undskyld. Godt, at Dumbot ikke trykkede på affyringsknappen. Lad os se, hvad der ellers er. Wow! Og det her er en pistol. Dumbot ved ikke, hvordan man skyder med våben. Han kunne komme til at skyde sig selv eller sine allierede. Dumbot skal finde mere passende våben for at bekæmpe SCP-monstre, især mod 096. Det så virkelig skræmmende ud. Se, Cook, de her metalting vil passe mig. Og hvad er det her ovenpå? Måske skal det fjernes. Så just. Undskyld. Dumbot gjorde det ved et uheld. Han ville ikke skade dig. Fortsætter eftersøgningen. For at undgå at blive beskadiget, vil robotten tage et kropspanser på. Ja, god idé. Jeg tager den på nu. Bare fremragende. Nu er monstre ikke så skræmmende. Lad dem skræmme hvem som helst, men ikke mig med deres uhyggelige klør. Videre. Wow! Sikke et mareridt. Dette er et monsters hoved. Det blev ødelagt for nylig. Der er stadig spor af eksplosioner her. Ja, rigtigt. Håndgranater blev sprængt her. Og dette monsters hoved blev revet af. Ja, rigtigt. Dette monster er helt sikkert ikke længere i live. Dette er hovedet på et meget skræmmende og grimt monster. Jeg tror, jeg forlader dette sted nu. Jeg tager stadig en overraskelse med til soldaten, hvis jeg ser ham igen. Jeg tror, han vil kunne lide det, og det vil være nyttigt. Sådan her. En gave til specialagenten. Heldigt. Den er ikke gået af. Hey, hvem er du? Håndgranat. Hey, herr soldat. Kom udenom. Dette er til dig. Soldaten kunne ikke lide granaten. Okay, jeg lader den blive her for nu. Se, hvad der faktisk var under klædet.
Dette er et raketkaster. Wow! Dette er et meget seriøst våben, især til at sprænge monstre i luften. Hvad hvis dette våben ikke er ment til monstre, men til mig? Granaten gik ikke af, og han er ubevæbnet. Base, hører I mig? Har fundet det USB. Instruktioner. Slutningen af cookien der. Ned på knæ, ned på jorden. Lad være, vær sød. Herr Speciel, vend dig om. Vend dig hurtigt om. Det er SCP-096Z. Herr Specialagent kæmper mod Herr Monster. Kom derhen. Nej, uhyret vil spise soldaten. Jeg er nødt til at hjælpe ham. Rigtigt, der er raketter. Dumbot affyrer raketter for at skræmme uhyret. Jeg vil forbinde til artillericomputeren via et kabel. Affyr nu. Raketter på himlen. Nej, raket! Jeg så, at soldaten tabte noget blåt. Ja, det her er en bærbar computer. Med hjælp fra SCP Foundation-agentens computer vil Dumbot kunne lære mere om sig selv, hvorfor SCP-organisationen jager ham, og hvordan han endte på skrotpladsen. Nej, uhyret kommer tilbage. Dumbot siger farvel til dig. Vi ses!